Hej, og velkommen til Adam Gaming, og velkommen til FUT i FIFA 23, altså FIFA Ultimate Team. I dag der skal vi spille en FUT-kamp med FUT-holdet, så lad os bare komme i gang. Så her har vi FUT-holdet, som vi skal spille en kamp med. Lad os egentlig bare komme i gang med kampen. Så kan vi tage... okay. Måske den her. Lad os lige se holdstillingen, hvad de har byde på. Okay. Hvis jeg ser Brolin, så... Jeg gider ikke have noget med Brolin at gøre, så... Så tager vi ham her. Ja, vi fortsætter. Okay, han har også PSG, Mac. PSG mod PSG. Det er egentlig meget sjovt. Vil det se mod Bristol Town? Men han har andre trøjen bare PSG. Så han også Argentinas trøje. Jeg synes egentlig, at den er okay. Så lad os komme i gang med den kamp. Skal vi her også lige se, deres holdstilling. Kane Gomes. Hvor svært bliver det heller ikke. Det her, det bliver easy. Føler jeg i hvert fald. Okay. Vi starter at lægge ud med frispark. Tæt på Moreno. This is how it looks for the home side. Riyad Mahrez plays with Jack Grealish in the wide positions and in attack today. Jeg skal tro på det selv. Moreno. Pretty routine for the goalkeeper. Mahrez. Prøv at presse i hvert fald. Chiellini. Bliver taklet. Det er ikke godt. Moreno. Ikke noget. Kom nu. Ej. Jeg kan ikke lide de der skud. Jeg forstår ikke, hvordan man laver dem. Det kan nok irriterende. Og endnu irriterende, at det var Darwin Nunez. Hvorfor skulle det være Darwin Nunez, som prøvede mig i gang at tale meget om? Og så for Garrido også. Godt, hvis jeg udtalte det rigtigt. Der er mange spillere, jeg ikke udtalte, men det er bare virkelig irriterende. Jeg forstår virkelig ikke, hvordan I laver de der skud. Hvad? Hvad? Så er der straffe også. Du kan godt, Milinkovic, Savic. Kan godt. Nej, og så er vi bagud 2-0. Efter et kvarter. Det er igen Nunez.
Glem hvad jeg sagde med, at det bliver easy. Okay. Så er også frispark. Oh, ej, ja. Mares. Oh, Solskjaer. Ah. Der er nogle spillere, der er gode til at loppe, der er andre, der ikke ved, hvordan man lopper. Kom så. De kan godt. Øj. Løs i bøtter. Han kan ikke gøre for det. Det er godt, Chiellini. Eller hvem end det var. Jeg tror ikke engang, det var. Det var nummer 17, som ikke er Tillemans mere, men er det også lige meget. Men for nu, så kan jeg se, det er Luis Alberto Mares. Yes, they've played well when going forward, but it's been their ability to regain the ball which has made them so hard to play against here, and it makes them such a good team. It's been a brilliant performance so far. Come on. Hvorfor kan mine spillere ikke det? De er meget bedre, og de kan ikke finde ud af det, som I kan. Men jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan man laver de her sindssyge skud. Vi kan lige prøve det. Fordi de er åbenbart meget gode. Godt nok en dårlig kamp. Something needs to change after the break, otherwise this could end up being a rout. Well back. Nej, jeg forstår ikke, hvorfor kan jeg være bagud 4-0 til det der lortehold. Shit, jeg bliver tæsket. Kom nu. Jeg ved, I kan. Det er gået fint i alle de andre kamp. Nej. Så er der snart halvleg. Jeg kan ikke lide det her. Og så tager den nok lige om lidt Kingsley Coman ind, og så... Nej. Det går dårligt, det her.
Jeg forstår det heller ikke. Altså, hvordan kan vi være bagud så stort til sådan et lortehold? Det giver ingen mening. Og det er gået fint i alle de andre kampe. Looks more than decent and keeping it out. Well, they fancy a short one. And it crossed the touchline, so a throw in here. In case. The corner kicks keep divorce. Well. They favored a short one here. Danger averted. Så går det den vej. Og han, I kan jo bare ikke spille fodbold. Det er simpelt. I skal bare sparke en bold i et net. Så er den færdig. Nej. Hvad de prøver på? Jeg tabte tydeligvis. Kan jeg så se? Oi. Hvad? Han hopper op på mig. Nu holder du op, dommer. Hvad? Og så er der rødt kort? Nu holder jeg op. Der er ikke engang rødt kort for det der. Dårlig kamp. Altså. Gunnar Solskjaer. Well, spot on with that challenge. Oh, fancy footwork. Just had to keep his concentration to the maximum, and he did. Thiago tasked with taking this, and the keeper flings himself at the ball. Well cleared away. Sådan der. Nu holder jeg op. Lucas Paqueta. It's with Welbeck. Declan Rice. Coman. Welbeck. Endelig. Får vi bolden. Arena. Så er der også tydeligt rødt kort. Så er det fair. 10 mod 10. Han der. Hvad er det I prøver? På at selvvis at spille fodbold, som jeg ikke har set før. Dårlig fodbold. Altså, vi er lige så gode som Indien. Det er vi. Ikke noget. What? Wait. De er altså godt nok nogle mærkelige dommer. Som jeg ikke lige. I driller mig. Solskjaer.
Nej, og hvad er det? Og så er der også offside. Nej, det er der ikke. Men det var i hvert fald dårligt spillet. Endelig. Ja, I prøver bare at være glade. Skal I overhovedet ikke være. Spil 77 minutter, og så. Så kom nu. Lav et eller andet. Den er magisk. Ja, det er da godt nok magisk, det der I laver. Yeah, he was too impatient to win the ball and having already received a yellow card, he's walking a very fine line. So the referee has shown him a second yellow card. That will be it for him. Well, his manager will be absolutely furious. He had to be more careful there. Almiron. Paqueta. Dommeren holder så meget med de der udebanespillere. Eller udebaneholdet i hvert fald. Det er en udedommer jo. Og samtidig så kan mine spillere ikke finde ud af at spille. Sådan der. Jeg forstår det ikke. Det giver ingen mening det her. No structure, too open, not enough desire, and a lack of urgency. This is a worrying performance. Paqueta. Ideal for the goalkeeper, for any keeper. Illegal play, and hence a free kick. So deciding to make a personnel change at this juncture. Hvad var det? I skulle skyde jo. Ach, så kamp færdig. Jamen, tak fordi du så en video. Husk at like, subscribe, det gør mig glad. Det er nemt, det er lækkert her. Vi ses i næste dejlige lækker gamer video.